Hej, det er Ulrik. Nu prøver jeg så at lægge et lydspor ind over den prætsi, som jeg har uploadet med highlights fra 2011. Tilgiv, at det bliver frit for hoften. Det kan ikke rigtig lade sig gøre på andre måder. Det er altså highlights, de er personlige, så det kan være, at de giver mening for nogen, men bestemt ikke for alle. Hvis man skulle have lyst til at se billederne i en højopløsning, så er de også på flickr.com/ramsing. 2011 startede med en rigtig kold vinter. Det her fra Fredericia, hvor selv Lillebælt var frosset til. Det var vores lokale søer også. Her er det Ravnsø, med et par stolper, der var aldeles overisede. Fordelen var så til gengæld, at det kunne blive til masser af skøjteløb. Her er det Frida ud over Knudsø, og det blev til rigtig, rigtig mange lange, dejlige ture, hvor man nærmest flyver ud over den hårde is. Vi var også i Norge. Far inviterede, og brødrene og Pernille tog alle til Gaustablikk, et nyt område, som var ved at blive udviklet. Det gjorde, at pistekortet var ikke det mest præcise i verden, og det er så undskyldning for, at vi en gang måtte blive reddet, fordi vi var havnet et sted, hvor pisten var lukket, og to sneskutere bragte os tilbage i sikkerhed på den anden side af bjerget. Det var smukt. Der var leg i sneen, også om aftenen, her med snelygter, og på natpist, hvor Tobias er på vej ned af den røde. Få måneder senere eller uger senere var vi i San Francisco, hvor Line var taget afsted i forvejen. Hun havde været der i halvanden måned, skrivende på hendes Ph.D. Selvfølgelig var vi også ude omkring, da vi først var kommet over. Her er det med Golden Gate i baggrunden for en af de mange dejlige udflugter. Tobias sidder foran noget krat. Det er lidt lad os se, hvad der foregår, når vi kigger på Frida. Fordi hun sidder faktisk på en stump redwood-træ ude i Muir Woods. De lader sig ikke helt fange på fotos alligevel, men smukt og meget stort var det. Vi boede hos Marion og Copley, kære venner, som Mikkel oprindeligt boede hos. Og det blev til nye og meget nære venskaber. Fra San Francisco gik turen sydover ned til San Diego. San Diego, det er der, vi boede et par år op mod 2005. Der er Zoo. Her er det to fritflyvende aber. Mestendels boede vi hos Mike og Amy, hvor vi hver morgen fulgte deres unger i skole hen til deres running club, som var en vidunderlig måde at starte dagen på med alle ungerne. De fik gasset af fra 8:15 til 9. I det hele taget var det skønt at se de smukke mennesker igen. Og så kan man ikke være i San Diego uden SeaWorld, og det var vi selvfølgelig også. Det er som altid en super stor oplevelse med forrygende shows. Op ad kysten kom vi til Monterey og Santa Barbara, og der blev naturen nyt både udenfor i havneområdet, og så inde i Monterey's fantastiske akvarie. Det er altså en meget, meget stor oplevelse, fordi tankene er så helt enorme, at man får set her i styrelivet på en måde, som man ellers kun kan opleve, når man dykker. I Santa Barbara boede vi hos andre gode venner. Det er faktisk Lines professor til venstre, som hjælper, og som måske skal være med i PhD-arbejdet. Det er Cynthia og Mike. Og igen, en meget, meget nær oplevelse, hvor de netop, hvor vi var der. Så er vi i Baltimore. Tilbage til gamle venner hos David og Jessica. Det er sjovt nok, Jessica, til højre. Det billede ligner et fra 2005, da pigerne var små. Det er Isabel og Frida, der går hen ad Riverside, ned mod Federal Hill Park, downtown Baltimore, hvor vi boede. Det taler for sig selv. Og her har vi David og Isabel. Vi var ude på en lang tur i en park. David, han maratonløber. Det var også i Baltimore, at Tobias købte sine 3DS'er, efter hans egen havde været væk i næsten et år, og den tiltog sig unægteligt noget opmærksomhed. Så var der også et år selvfølgelig med fødselsdag. Tobias og Frida er her. Tobias med veninden Line. Hun er med til morgenbordet. Og så var der familieinvitation med alle fætterne og kusinerne. Og sammen med kammeraterne blev det til pionerarbejder. Ordren var, at hvis de skulle have lavkage om eftermiddagen, måtte de selv bygge køkkenbordet. Men vi havde hentet en masse rafter nede fra Rysbejderne og lånt dem til dagen. Og det gik hen og blev et vældig byggeprojekt, som der blev gået til med
meget energi og i øvrigt nogle ganske udmærkede besnøringer. Det er fredags morgenbord. Der havde vi holdt den fælles fødselsdagen et par dage i forvejen af hensyn til kalenderen, så gaverne står om bagved. Og hun blev rigeligt begavet og var dybt begejstret. Jeg tror, det er udpakning, hun er i gang med her. I pinsen var det selvfølgelig pinsetur sammen med alle de dejlige venner. Det var lidt koldt om aftenen, men det var meget smukt. Og her er vi alle sammen. Selvfølgelig. Lars var ikke med i år, men kommer så heller ikke med igen senere. Han vil blive savnet. Men vi har lovet at huske på ham, som han bare er. Sommeren, eller det der bare er den, der er vi på Sjælland. Vi havde været så meget ude at rejse. Så vi startede i Mullerup, hvor Lines familie har de gamle barakbygninger, som tilhører det gamle, eller gamle teglværk. Og der var der stor familiefest, fordi oldemossen, hun blev, det ved jeg ikke om det var 800 eller 120, men i hvert fald en betragtelig fødselsdag. Det var også en voldsom storm, men telt holdt både vand og vind. Så det var en gengod oplevelse. Og så fra Mullerup på vestsiden af Sjælland kørte vi til København, til Evalina og familie inde i Zoo, hvor vi jo havde vores helt egen guide. Og det er Mikkel, som er zoolog i Zoo. Her har vi damerne, Frida, Sludder, Galina og Line. Sommeren besluttede i prævogn. Det var andet år, vi var afsted. Her er det vognfører Marine. Og der kan man se, sådan som hesten i vognen vidderligt er og opleves. Altså det er skønt, det er varmt, det er to dejlige dyr. Og så er der plads til at sove omme bag. Og så kører man vel nogle timer om dagen. Længst vel op mod en 5-6 stykker, og det korteste det er kun en 2 timer. Nogle gode, dejlige distancer. Her var det klart at arrangere strilekonkurrencer. Der er to meget ihærdige herrer på den anden side, som var ved at gøre deres hest smuk til konkurrencen. Når vi parkerede, eller breakede camp, eller hvad det nu hedder, så var det rumperne mod hinanden og noget præsending udover, så vi havde skygge for en dejlig dansk sommersol, når den var der, og danske byer, når de var der. Det var nu ikke, fordi det regnede så meget, men hen mod slutningen, så blev det en kende fugtigt. Men Clara og Marine, de var afsted alligevel ud og op på hesten og ud i regnvejret. Nogle barske tøser. I Jerngyde, hen mod slutningen af sommerferien, så er der sommerfest. Og det starter vi tidligt med, alle kommer med deres lange stegepander. Og så bliver der lavet pandekager sammen med alle ungerne. Det er altså morderligt festligt. Senere er der stort til selvbord, og der bliver grillet nogle gedigende bøffer. Og ud mod aftenen, så vælter ungerne omkuld i et hjørne af teltet. Mens forældrene fortsætter med deres aktiviteter. Her med ild i. Forretningsmæssigt, eller hos CFL Center for Ledelse, var det et godt år. Her er kære kolleger fra Skoltesbadet Sige. Der er Solvej, Line, Christina, Ellen, Rikke og Jesper, som desværre ikke er hos CFL mere. Det er flok kursister hos Nestlé, der spiller Valdelemma. Det fik jeg faktisk lov til at bruge det billede i bogen. Bogen blev skrevet fra forskellige skriveskole. Her er det hos Peter og Kirsten Sommerhus i Nordjylland, hvor der blev lavet rigtig mange kapitler. Og den er nu endelig i trykken. Glade kursister for Store Vejerboet. Et godt prologhold. Det er, altså, det er sjovt. Der bliver flyttet nogle hegnspæle, når vi er færdige med de her 8 dage. I Holland var der lavet et særligt tema omkring Unplugged. Debak havde samlet ideen op omkring temaet for bogen, og jeg havde fornøjelsen af at levere de åbningsordene. Det var faktisk en stor oplevelse omkring deres open space form. Hen mod slutningen af året, så handler det om olieindustrien og arbejdet for Dong. Det vender jeg nok mere tilbage til i 2012, men sjovt og spændende er det. Lige ved siden også har vi jo Ravnsø. Der bliver lejet og badet, og der er sprunget i for den her badebro et utal af gangen. Det er simpelthen et sommerparadis. Der bliver også fisket. Her ungerne og Tobias første store og i øvrigt meget velsmagende abborre. De nyder det begge to. Der skal fiske så meget som overhovedet muligt. Specielt er jo nok Tobias gået hen og blevet en meget entusiastisk fisker.
Igen et billede, der taler for sig selv. Vores smukke og dejlige, kloge, i hvert fald meget initiativrige hundskipper. I Risk, så undskyld, i Viborg, er der familie kom sammen. Det er vores fætter kusine weekender, som har været alle årene, som stadigvæk foregår over RUT, hvor både fætter og kusiner og onkler og tanter mødes til en weekend hen i sensommeren. Og det er simpelthen så dejligt at være sammen med hele klanen. Åges heste er der, og her er det Frida med hendes allerkæreste hest, Smørblomst. Jordbryg Å giver en hjælpende hånd med de mobile hytter. Og her senere fra efteråret, hvor vi også var oppe hos Åge og Rut og havde en pragtfuld ridetur. Eller flere pragtfulde rideture. Ridning, det er noget, der har optaget året i øvrigt meget. Ungerne går til hos en rideskole med islandske heste, og det får de meget ud af. De er altså blevet ganske skarpe til det. Foruden ridning er Tobias også aktiv spejder. Jeg ved ikke helt, hvad der han har lavet her, men det ser ud som om, han sammen med Line har fundet en kartoffel. Jeg husker ikke helt erindt eller anledningen, men han er glad ved det. Han er rykket op, og sammen med Line, der har de faktisk meget store, også ganske udfordrende oplevelser. Så det giver god mening. Der var to barnedåb. I første omgang var det i Odense, hvor Ronja blev gift. Det er så Mads og Lykkes yngste. Og det er far Pernille, der står og ser på. Og en dejlig dag. Og i øvrigt Odense, det har Mads sin speedbåd liggende, hvor vi var ude i flere lejligheder. Også at fiske, selvfølgelig. Og prøve at give den gas. Det synes ungerne nok er sjovt. Så var der også barndåb i København. Fridas. Nå, nu er jeg kludret navnet igen. Undskyld, det som det plejer at være. Evalinas lillebror, Fabian. Jeg tror, det var i Grundtvigskirken. Det er så smukt. Man kan ligne af Mikkel med Fabian. Så var der tid til rollespil. Der er Tobias afsted med William igen. Det her, det er det store rollespil sammen med DR og Barda. Og der var der virkelig godt meget ud af udklædningerne. Og her har vi dem alle sammen op i et træ. Jeg tror, det er Tobias, der er ved at vippe. Eller rettere, det er Theodor, der er ved at vippe Tobias af pinden. Og William, han er med igen om bagved. Barda skuespillet var i øvrigt også med rigtige krigskampe med metalsvær. Det var vældig sjovt at se. Ungerne var dybt begejstrede. Det blev også til en enkelt tur til bare et middelaldermarked her ved Øm Kloster sammen med Frida. Det var så hyggeligt at gå der og gøre et meget, meget, meget smukt. Det er et oplevelse ved middelaldermarked ved Øm Kloster. Det er ikke så meget rollespil, men det er levende arbejdere og telte. Og perler. Efterårsferien var i Sverige, højt mod nord, op ved Østersund, hvor Nina bor sammen med hendes mand Kjeld. Jeg var deroppe for at holde et foredrag, og det må man sige gik ganske overvældende godt. Det var om unplugged og strategiudvikling. Og vi boede i deres lodge. Det er hotellet med tre store lejligheder, som Nina og Kjeld har, en del af den større compound. Alt sammen indrettet til hundefolk. Her er det Kjeld og Tobias, der stikker af, og der er altså 8 hunde ude foran. Ja, hvis ikke der er flere, det kan jeg ikke huske. Men så længe der ikke er sne, så foregår det jo på firehjulets trækker, eller på de her ATV'er. Og der er det Frida, som sidder foran Nina, og på vej afsted, det går også. Må ikke det en 8 hunde, der er derude? Det går i hvert fald stærkt. Hundene bor i de her vidunderlige hundegårde, og de er jo lavet til at fungere året rundt, og pænt og rent og dejligt, og i et super vilkår for at tage sig så godt som overhovedet muligt af sådan en flok vilde bæster. Det er en stor fornøjelse at se. Rundt omkring er der jo smukt. Det her det er faktisk vandfaldet fra Ronny Røverdatter, som vi selvfølgelig også måtte se. Line kigger efter. Her har vi den. Elgen Helge, som vi endelig fik spottet. Det går nok nogle ordentlige krabater. Og det er så Line og Kjeldes udsigt fra baghaven. Ikke dårligt. Og sidste tur var til Jarl Hede, hvor mor guidede os igennem med stor erfaren og selvfølgelighed. Lidt sykker Pernille. Og alle værkstederne var levende og åbne, og her er det skytten, der viser, hvordan det fungerede. Og jo, det var jul. Og det har vi så hele året. Og det siger jeg tak for. Tak for 2011, for at du gad at kigge med.
Det var virkelig et godt år, og jeg håber alt det bedste for 2012.